Jeg var totalt lamme i kroppen. Jeg kunne ikke røre mig. Jeg kunne intet. I foråret 2019 fik Kai Holm 1,5 diskusprolaps, der sendte ham direkte på hospitalet. Da jeg var dernede i, jeg tror, jeg var der 8 dage, så sagde de, jamen nu kan du stå på benene. Så sagde jeg, det er jeg sgu taknemmelig for. Ja, for nu skal du høre, du bliver udskrevet i morgen. Og så lige pludselig sidder man som en grøntsag og kan ikke noget. Det er sgu ikke mig. Så kan jeg godt sige det, så er jeg taget ved lidt. Heldigvis fandt Kai ud af, at en Alter G kunne hjælpe ham med genoptræningen. Og jeg kan godt sige det. Jeg følte mig ligesom, ja, hvordan astronauter kan have det. Altså, man er vægtløs. Jeg kunne gå på mine tåspidser. Så kan du selv justere hastigheden. Du kan justere faldet, du går på. Og du kan justere vægten, reducere din vægt. Jeg var jo stille ind til at starte med på lige knap 100, for det var kun lige, jeg kunne nå, for jeg kunne ikke røre noget af det, uden jeg havde store smerter. I USA har de lavet nogle studier for, at hvis man får brækket ryggen, hvis der er 10% af nerverne tilbage, så kan man, hvis man træner rigtig meget, genvinde gangfunktionen. Så hvis man får begrænset nervefunktionen, så vil faktisk at få styrket benene og de nerver, der er dernede, jamen så bliver det en synergi, der faktisk styrker det hele. Jeg gik her nogle måneder, så gik det bedre dag for dag, så kunne jeg selv justere på maskinerne, ikke? Så jeg blev mindre vægtløs. Lige så snart du er vedholden omkring det, så får du styrket bindevæv omkring det og musklerne, og så bliver ledene måske separeret, og diskusprolapsen kan måske trænes væk, eller i hvert fald gøre sådan, så den ikke giver det neurologiske tryk, som begrænser folk i deres bevægelser. I dag er Kai 83, men den fysiske alder siger 72. Jeg har fået mit liv igen. Det gør som du siger, jeg kan gå nu, jeg kan køre bil, jeg kan dyrke kampsport, ikke? Og jeg kan bevæge mig, altså ligesom inden. Her i rådsættet, så havde jeg sådan en derhjemme. Det kan jeg godt sige, der er startet i om morgenen.